I mit daglige virke som digter, der er det jo lidt noget andet at læse sine egne ting op. Men i det her brev, der fandt jeg nogle af mine egne overvejelser. Det her med, når man er et skabende individ, så tror jeg altid, man har nogle store tanker om, slår jeg til? Er det godt nok, det jeg laver? Laver jeg nok? Kommer det noget sted hen? Og hvad sidder jeg derovre og laver med alt det her lige nu, når jeg måske burde lave noget andet, eller redde verden, eller en helt tredje ting? Og det her brev talte til mig på mange områder. Det er et brev, skrevet juleaften i 85. Det er et digt, eller det er et brev, hvor han både tænker over det her banale i julen, men også så glædes ved det. Og personligt i det her brev, der talte til mig, der ramte mig, det var, at i mit virke og mit liv, der har jeg altid bare gerne ville skrive mine digte, ud og læse op, lave alt det, jeg kan lide at lave. Og når så man kom hen i november og december, hvor alle var glade, så stoppede alt det, jeg ville, ikke? For så skulle folk jo julehygge, og så skulle folk jo lige pludselig alt andet end at høre digte. Og det var jo forfærdeligt for en som mig. Men selvom det er sådan, som det også er brevet, så finder han også en glæde ved det, at der er så også noget smukt i det. Og for mit vedkommende, der vil jeg sige mange år, der var november og december måske en hård tid, mørk tid, men der er jo lys derude alligevel, og for mig der kom lyset, kan man sige, mere kærlighed med min kæreste, så det her brev er så også en glæde ved at finde det her, der kan være en glæde i den mørke tid. Så det, eller et brev af Herman Bang, juleaften. Tak, kære Don, for de brev og forordningen af pengene. Nej, min ven, jeg vil ikke gå i seng, men skrive til dig, og så gå ud og se på denne bys ruder, bag hvilke nogle fremmede fejrer jul. Alle her på hotellet har juletræ, kældnerne, pigerne, værten og kalene. Jeg ser i tankerne på jeres træ hos de direktører, og stiller det ved siden af hindi træ fra i fjor. Hvor er det blevet stadig? Det kommer med årene. Denne ting, man kalder kærlighed, er svær at komme til rette i. Som hængekøjen på Marienlyst. Men er man der, ligger man godt og rart. Jeg vil ikke forstyrre dig, men en bi kunne måske sætte sig på din næse, og smerten som denne bi. Måske er den kun en lynestar eftertanke, bien. Forsaget, der vil sige dig med et, at vanen er med om at indsnævre livet, gør mortaligheden mindre, kort sagt gør en mindre ung. Men lad os ikke tale det om. Jeg er altid sky for at tale om de punkter i min nærmestes liv, hvor jeg ikke kan kende fuldstændigt. Forelskelsen er en af disse punkter. Før jeg har set en af mine bekendte beruset, ved jeg ikke, hvorledes han tager sig som fuld. Hvordan kærligheden laver jeg? Hvad jeg søger deri? Hvad jeg søger igennem denne at kommentere hos jeg selv? Ved jeg jo ikke. Kan heller ikke drømme om, hvorvidt den ene eller denne kvinde bringer sletter eller bedre egenskaber til vækst hos jer. Du lader mig nu denne henseende roligere. Du elsker for lidt til væsentligt at lade dig omskabe. Hvis det ikke var således, ville måske en eller anden af de kvinder, som du har levet med, have ængstet mig lidt for din skyld. Nu er det sådan, at du som en del i bunden ved yderste pessimistiske sjæle i virkeligheden, må en ubevidst følelse af svaghed, for første færd opgiver kærligheden. Ikke stiller store forandringer udenom nydelsen eller interessethed, og samler den nobelste og dybeste side af væsen i den hengivenhed, som du skænker enkelte mennesker, og som er mindre fordringsfulde, fordrer mindre af dig, er mindre central. Og alligevel kunne jeg ønske, hvor meget jeg end ved, at jeg selv modtager denne stille, men dybe hengivenhed, at en smuk dag, en stor lidenskab tog dig og førte dig så langt bort fra alt andet som dette ene, din lidenskab. Nu, jeg ved jo, at du vil finde alt dette græsseligt, men sig mig, min ven, har man ikke lov til at vrøvle juleaften, mens kældnerne selv holder juletræ, og jeg sidder bare alene med gammel sentimentalitet, som jeg vil væk fra. Du skriver, at jeg vil tænke på bare bedrøvelige ting. Nej. Jeg vil ikke tænke derpå. Jeg vil tænke på fremtiden. Langt ud på, når jeg ikke mere behøver at skrive for penge. Man kan skrive en rigtig bog. Og så lærer jeg selv at ved, at den dag er talentet slidt tyndt af flyde venlig på journalistikens disk. Nej,
Disse talenter, som ifølge genieres plads, nuvel, de kan ved et ustandsligt arbejde nå at komme til at se ud som geni i samtidens øjne. Eftertiden, som ser alle de orden og følgen og i sin forhold til alle omgivelser, slår blæren i tu, det knaller, og der ligger geniet. Hvor man dog er dum. Jeg, som er opgivet at håbe på livet, jeg håber på kunsten. Siger jeg ikke hver dag til mig selv, men i næste bog, den skal få alle fortrin. I den skal du bekæmpe dine fejl, og så bliver den sådan. Nu skriver jeg for at leve. Det rette lader sig oversætte på tysk. Kan du tænke dig småt til rakottanips, det eneste fortrin er det sik, lavet i træ? Det bliver til nødeknækker, du. Men de folk er ikke engang så godt vant. Jeg vil blive meget moderne her. Hvis jeg kunne finde en god oversætter, ville jeg blive dagens helt. Men desværre. Nu vil der gå nogle måneder, indtil jeg selv lærer så meget, at jeg tør tage hånd i hanke med gengivelsen. Jeg vil tænke på fremtiden, og mest på, når du kommer at besøge mig. Nu når jeg flytter, og du kan bo hjemme hos mig, bliver det ikke dyrt. Og jeg skal være dobbelt flittig, for at lægge så meget hen, at jeg en glad dag kan sige, så kom nu. Og så skal vi sammen se den store by, så jeg til daglig ikke ser det mindste af, mens jeg sidder her og skriver og læser og skriver. Ja, jeg er så flittig og kender kun folk i forretninger, eller slet ingen. Ved du, hvem der kom ind ad døren før? Niklik, han skulle fejre julen her med nogle finner. Ellers er jeg ingen bekendte set uden Max og Robert. Max gav mig Julias brev. Det er nu hans visitkort. Ja, mennesker rekommenderer sig på forskellige vis. Jeres berømte pakke med ejendommen er ikke kommet endnu. Men hvad den indeholder, takker jeg dig. Vred bliver jeg så vist ikke. Og gerne vil jeg tage imod dit tilbud, kære Peter, hvis det ikke var så, at dette forløb i vel er den daglige elendighed. Men det må være elendigheden i pels. Ellers ville det hele jo tage den dobbelte tid. Når de ikke troede, at jeg havde alt det, så følger med et navn og en position. Men tak endda. Just de små ting kniber det ofte mest for en sådan tilværelse. Med det uhyre arbejde, jeg nu præsterer, må jeg egentlig i midlertid ikke kunne forblive i forlegenheden, når jeg bare var ude af denne hule. Jeg ville have skrevet til valpen, men er så træt. Også i aften for dum. Dig gør dumhederne ingen skade. Hans unge hjerne forvirrer de et kort moment. Det glæder mig at vide, at du, når du kommer hjem i aften, måske noget sent, kommer hjem i min gamle lejlighed. Tænk dig, jeg synes, julemorgen er det dejligste, jeg ved. Sådan at vågne og se på alle de dumme ting, man har fået, og som man dog er glad ved, og så vide, at nu har man fred i dag. Er det ikke rart? Og nu vil du være derhjemme, og det vil være mig næsten som, at du fortalte mig det alt sammen, om direktørens juletræ og det hele. Så tydeligt ser jeg dig derhjemme i morgen tidlig. I morgen middag spiser du vel hos Edvard med din tilkommende kone. Man skal altid dele sig fornuftigt. Det er hele hemmeligheden. Nu vel. Lev vel, kære Peter. Jeg har været længe om dette brev, fordi jeg har tænkt, mens jeg skrev på så mange ting. Hvor er vi herovre? Hvad er der sket? Og vi er der skilt og hver for sig. Jeg beder til jer, at det mindste som i år må kunne være ene. Fremmede irriterer mine stakkels næver. I øvrigt er jeg syg og har læge. Jeg sover så godt som aldrig og spiser intet. Besvimmelserne sødme kender jeg rigeligt. Men det er, fordi jeg arbejder lidt meget. Hils fru Ottesen. Selv være mest hilset. Hermann.